Velkommen her til Marstal Navigationsskole. Velkommen til jer dimittenter. Velkommen til alle gæsterne og til kollegaerne. Det er dejligt at se jer alle her, og vi har virkelig glædet os til den her dag. Programmet er sådan lidt som det lyder her. Vi skal både synge, vi skal høre taler, vi skal uddele jeres certifikater og gaver, og så skal vi klappe. Nyd dagen, få dagen ud af det, vær i det og for evig dagen på jeres egen måde, og vi vil gøre vores bedste til at hjælpe til, at det bliver jeres festlige dag. At I alle sammen har læst forfatteren Carsten Jensens mursten af en roman, Vildt drukne. Men de fleste af jer har sikkert hørt om den. Og undervejs igennem de her 700 siders lange fortælling, der dukker der en gang imellem nogle sætninger op, som man kan huske. Det er første omgang, der vil jeg bare ønske jer god arbejdslyst. Og allerførst stort tillykke med veludført eksamen. Tillykke. Men ellers er det her jo dagen, hvor vi med glæde, stolthed og lidt vemod skal sige tillykke og farvel til nogen og på gensyn til andre. Og I har været en del af et, efter min mening, meget stærkt undervisningsmiljø. Men også en skole, og det lægger vi meget vægt på, der hylder fællesskab og diversitet. Så må I. Nyd det. Tillykke, Victor. Sætteskipper Nikolaj Ørnstrup. Ja, og du har pigerne med, hva'? Tillykke, Nikolaj. Tillykke, Mustafa. Tak. Skibsfører Line. Tillykke. Tillykke, tak. Skibsfører Frederik. Tillykke. Og det kan næsten ikke vente. Tillykke, Frederik. Skibsfører Maja. Tillykke. Tillykke. Mange tak. Og skibsfører Manja. Tillykke. Tillykke, Manja. Fyr den af. Meget traditionsrig gave, fordi den bliver givet til den skibsfører, der har det højeste karaktergennemsnit. Så udover et karaktergennemsnit på 10,6, så er den her studerende knivskarp i skibsteknik, engageret i undervisning og den flittigste studerende i 4. semester. Det er skibsfører Maja Riksen. Det er så fortjent. Fra ESVAG er der en gave til en studerende, der ikke gør sådan meget væsen af sig selv, men er super arbejdsom, altid er glad og fantastisk flot
skibsfører Hans Henrik.